Sådan ser det ud, når en bil gøres klar til skrot hos Sjelle Autogenbrug. Det er hverken den første eller den sidste airbag, der skal sprænges i dag, inden bilerne skrottes. Der vælger det lige med bilen der lige fra morgenen af. Der stod jo fire til morgen, da vi kom ud fra porten, og lynhurtigt efter kom der to til. Så, men det havde vi også forventet. Ja. Og så bliver der stillhed hen over dagen, for folk er på arbejde, og så tager 20 i aften, så vælger det ind igen. Vi forventer en 20 stykker i dag, i det lag der, og vi er på 6 nu. Altså når der kommer en bil ind her ved os, så kigger vi på den, er der nogle ting der, vi kan sælge. Og efterfølgende bliver den bare med løbehandlet oppræst. Skrotpuljen er på 26 millioner kroner, hvilket svarer til 9.000 gamle dieselbiler. Pengene uddeles efter først til mølleprincippet. Dieselbiler fra før 2006 har ikke lige så gode partikelfiltre. Det vil sige, at de udleder rigtig meget sod, som er meget usundt at indånde. Mathias Ketzel, som blandt andet forsker i luftforurening, mener, at pengene til skrotpuljen ikke er spildt. Hvis man reducerer emissionen fra dieselbiler, så får man selvfølgelig mindre sundhedseffekter. Det er en samfundsgevinst med at emittere mindre. Det er også meningen at bruge penge på at udskifte de der biler, så folk ikke bliver syge.